Det er der blevet tid til Kulturmagasinet. Velkommen til. Min gæst i denne her uge, ja, han er formand i Ringe Bio. Det er nemlig Ringe Bio, det skal handle om i denne her udsendelse. Velkommen til, Torbjørn. Ja, tak skal du have. Hvordan fik du forbindelse til biografen i Ringe? Jamen, det er jo nogle år siden. Jeg altid gerne vil bruge biografer, fordi det er et kulturelt tilbud, som skal være over det hele. Og jeg flyttede til Ringe i 92 og brugte biografen, men i starten af 00'erne, der kunne man ikke drive det som kommerciel biograf mere. Og kommunen kaldte så ind til et møde for at sige, jamen, hvad kan man egentlig gøre ved det her som borger? Og nysgerrig som jeg og blander mig ind i alt, så møder jeg også op til sådan et møde. Ja, så i 04, der var jeg med til at stifte foreningen Ringe Bio, og var formand de første par år og fik lavet vedtægter og aftalt med kommunen om bygning og så videre. Og ja, det var starten på foreningen Ringe Bio. Og det var vel også godt, der blev skabt den forening? Ja, helt klart. Fordi det kan ikke drives af enkeltpersoner. Det vil der ikke være økonomi i. Så at en flok frivillige kunne drive biografen, det var der fornuft i, og det gør vi. Ja. Og det kører rigtig godt. Og inden du kom ind i ledelsen, var du så en biografgænger i Ringe, eller hvad? Ja, det var jeg. Det var jeg. Og jeg må indrømme, det er jo efterhånden så mange år siden, så jeg kan ikke huske, om det var månedsvis eller hvad det var. Men vi har været biografen også med vores børn, som vi havde, der var små dengang. Mm-hmm. Sådan kort, hvordan har historien været omkring Ringe Bio? Jamen, Ringe Bio er en af landets ældste biografer, hvis man tager sådan helt nøgtern og siger, at vi startede i 1916, startede biografen. Og jeg ved ikke, om det er den tredje ældste biograf i Danmark, men har kørt op- og nedture igennem tiden. Og jamen, så som sagt i 04 startede vi så forening og drevede det. Den gamle biograf med næsten 200 pladser, balkon, levede ikke helt op til tiden. Så det var noget, der blev arbejdet på kraftigt som forening. Men først hen i 15-16 lukkede biografen for at lave en ombygning på 5,5-6 millioner. Mm-hmm. Så den lever fuldt ud op til dagens biograf. Lyd og lærred og alt, hvad der skal til. Du sidder som formand for en bestyrelse. Er det sådan forholdsvis lettere at få en bestyrelse op at køre og få folk ind i en bestyrelse, når man kører en biograf? Som det er lige nu, ja. Der er mange af os genganger, som jeg siger. Jeg var formand de første to år fra 04 og 06. Så kom der en ny formand ind. Jeg trak mig ud af det administrative i en periode. Og så trådte ind igen for to år siden. Men der er rigtig mange af dem, der er i bestyrelsen, var også med dengang fra start af. Og ellers som bestyrelse, det er jo ikke os, der driver biografen. Jo, det er os, der bestemmer, og vi trækker de nogle tråde. Men der er et hav af frivillige og grupper bagved, som står egentlig mere eller mindre for den daglige drift i biografen. Ja. Ja, I har været et stort frivillighedskorps. Det har vi. Vi har rigtig mange frivillige. Vi er næsten 90 frivillige i alt, lige fra operatørgruppe, bestyrelse, biograf, eller billet og film, filmgruppe, rengøring, ja, alt hvad der skal til. Er det så ældre mennesker, der sidder som frivillige der og gør et stykke arbejde, eller er det alle aldre? Det er alle aldre. Der er ikke de helt unge teenager. Men der er unge mennesker med inde i os, fordi vi er en børnefilmklub. Der er unge mennesker, mange, også ældre, det må vi jo sige, men de er jo guld værd, når vi skal køre seniorbio en torsdag eftermiddag. Fordi vi andre, der er på arbejdsmarkedet, der kan vi ikke lige stille op. Nej. Så det er rigtig dejligt at have, også den ældre gruppe. Så det vil sige, at jer, der sidder i bestyrelsen, det er ikke jer, der skal stå og sørge for, at den og den film skal køre, og nu skal filmen vises, og nu skal der gøres ren, og nu skal der åbnes i kiosken. Så I har deciderede arbejdsgrupper? Ja, det har vi. Så nej, bestyrelsen står ikke for den enkelte gruppe og selve driften af det, og det er grupper, der er det. At de enkelte bestyrelsesmedlemmer så også er med i nogle af grupperne, det er jo så noget andet. Ja. Men der er en operatørgruppe, for eksempel, som står for alt det tekniske, og de er fuldstændig selvkørende, besætter vagterne og står for den del. Ja. Og nu siger du operatørerne. Jeg kan næsten regne ud, deres opgave det er at gøre filmen klar, og så lige trykke på knappen. Ja, det er jo næsten som at starte en film derhjemme. Trykke på den grønne knap, så kører det. Men man skal jo lige sørge for at have, når vores filmgruppe, der bestemmer udvalget, har fat i Nordisk Film eller den filmudlejer, der nu er, meddeler så operatørgruppen, de er de film, dem skal vi have.
så bliver de downloadet til vores server, og det er film eller operatørgruppen, som står for den del og får den ned på, sørger for, at det ligger klar til de rigtige tidspunkter, og med eller uden undertekster og alle de her tekniske ting. Og så kommer der en operatør, der trykker på den grønne knap, og så starter filmen. Og operatøren kan ikke gå hjem, når han trykker på den grønne knap? Nej, han skal sørge for, at det hele det gør hele aften, indtil sidste gæst er gået, og hjælpe med oprydningen bagefter. Ja. Jeg kan huske, at jeg har været at ringe Bio tilbage i 80'erne. Der var et par gange, hvor der var stop i filmen, men det er der vel ikke så tit mere? Nej, det er der ikke. Det er heldigvis meget, meget sjældent. Vi må indrømme, at vi har oplevet, jeg tror det er en enkelt gang sidste år, at vi simpelthen måtte afbryde forestillingen på grund af lydproblemer. Ja. Og der var noget teknik, der var brudt sammen. Det får vi så lavet dagen efter, og alle de gæster, jamen, de får selvfølgelig en ny billet. Mm-hmm. Men det kan ske. Teknikken kan svigte. Ja. Og så har I caféudvalg og billetter? Billetter og café kører den del selv og siger, at der er nogen, der sørger for billetten. De sørger selv for vagter, altså en måned ad gangen, hvor man så booker sig ind på vores vagtplan. Og så har de besat vagterne. Billet, café, åben en time før hver forestilling, som normalt er hverdag eller alle dage i ugen kl. 19.30. Og så åbner vi så en time før i caféen også. Så caféen kun åbner en time før, når der er forestilling. Så herre fra Hansen kan ikke lige komme ind og få en kop kaffe midt på formiddagen? Nej, det kan de ikke. Det er kun, hvis der er film? Det er kun, hvis der er film, ja. Hvordan får man billetter til Ringe Bio? Er det sådan, man køber ved indgang, eller? Det kan man godt. Man kan også gå på vores hjemmeside og bestille billetten, og så købe den i biografen. Man kan også købe den på hjemmesiden direkte, som egentlig handler hjemmefra, og printer den ud. Det gør det lidt nemmere, så er der ikke så lang kø, når man kommer derned. Nej. Så det, teknikken er der. Køb hjemmefra, eller betal i biografen og hente dem dernede. Ja. Ja. Men så dem, der er i caféval og i billetbyrået her, ja, om jeg så må sige. Er de så kun i den gruppe, eller er der nogen, der ligesom bevæger sig lidt rundt i alle 3-4 grupper? Der er mange, der bevæger sig rundt i flere grupper. Det er der. Og jeg selv siger, at jeg står som formand, så har vi lige regnskab en gang om ugen. Men jeg er også operatør, så jeg er oppe og trykker på den grønne knap en gang imellem. Ja. Men jeg står også og laver popcorn i cafédelen. Ja. Jeg kan næsten regne ud, popcorn og så videre, det sviner mig, så ja. der må også være et rengøringshold. Er det populært? Nej. Det er det ikke. Er der et rengøringshold? Der er et rengøringshold, ja. Mm. De står primært for en hovedrengøring minimum en gang om ugen. Har der været børnefilm i weekenden, så ved de godt, at de skal møde mandag morgen, fordi så er der lidt flere popcorn. Ja. Men efter hver forestilling, så er der en enten billet eller operatørvagt. Operatørvagten er der altid, men enten billet eller café. Så der er et par mennesker, som lige tager støvsugeren eller kosten og så får fejret det værste op. Og der skal jo også være en pedal eller noget bygningsgruppe af et eller andet slags, kunne jeg forestille mig? Jamen, det skal der, fordi bygningen er jo heldigvis stillet til rådighed af Forborg Midtfyn Kommune vederlagsfrit, men de står kun for det udvendige. Alt det indvendige, det står vi selv for, så der har vi en bygningsgruppe, der sørger for alt. Nu når vi til sommer skal rette lofterne inde i salen, fordi det ikke er lagt helt lige, jamen, så må vi have fat nogle stilladser, og det sørger de for. Ja. Og så er det vigtige, at Ringe Bio skal også have skaffet nogle film. Ja. Er det bestyrelsen, der gør det i samråd med en filmgruppe, eller hvordan foregår det? Bestyrelsen er ikke blandet ind i det. Vi siger mere, at vi gerne vil have lidt flere premierefilm, hvis vi mener, at en ikke er nok. Vi siger, at vi kan godt have 3 eller 4, sådan lidt overordnet. Men hvilke film det er, det er filmgruppen, der udelukkende bestemmer det. Og hvad? Udover at bestille film, altså de skal jo også være ligesom sat sig ind i sagerne, hvad er det, der rører sig på filmmarkedet? Jamen det er jo nogle, jeg skulle lige kalde dem filmnørder, de er jo rigtig interesserede i, hvilke film der er, så de tager jo afsted på filmtræf et par gange om året, hvor de ser en hel masse film og får fingeren på pulsen, hvad er det, der rører sig, hvilke film kommer, hvad kan Ringe Bio bruge af de her film? For selvfølgelig skal vi have de store film med de premiere, der måtte være, og kan vi få en James Bond med verdenspremiere, så er det fint. Det ser vi, om vi ikke får til november, nu når den er udskudt. Ja. Men ellers så skal de også finde ud af de smalle film, mindre film, så vi har et udbud til et rigtig bredt publikum. Så det vil sige, at Ringe Bio kan få de helt store film også, selvom, undskyld, jeg siger, Ringe Bio er jo en mindre biograf. Det kan vi, ja. Og så siger du premiere. Er der så lidt festleder, når der kommer sådan en premiere, hvis James Bond kommer? James Bond-film. Ja, det kan vi sagtens finde på at rulle den røde løber ud og møde op i smoking og servere lidt bobler. Og, ja. Mm-hmm.
så der er noget, der relaterer til filmen. Ja. Det kan vi godt. Hvad sker der så fra det øjeblik, hvor gruppen ser og spekulerer på, at nu skal man lave planlægningen for de næste par måneder, fra at man siger, at vi skal have den film, til den går over lærredet i Ringe Bio? Hvordan er processen? Jamen, det er jo en, det er jo en stor proces, som egentlig stille og roligt lider. Fordi når de har bestilt filmen, jamen så får de jo kontakt til filmudlejerne, som fortæller lidt om, eller at hvilke film vi skal have hjem, hvornår, hvilken periode det er. Så kommer operatørgruppen og får sat den op, men samtidig går der jo en besked videre til vores PR-afdeling, som skal sørge for at få trykt vores månedsplakater, få annonce i avisen, få omtale af filmen i Midtfynsposten, så man kan se, hvad er det for en film, hvad handler den om, og skrevet alle de ting. Så det er sådan en proces, der kører i de forskellige grupper, hvor alle er blandet ind i den. Ja. Ja. Laver I så et program kvartalsvis, eller er det bare løbende, I fylder? Det er løbende. Det bliver fuldt op. Ja. Ja. Men jeg tænker på, når I er en mindre biograf, så kan I vel ikke have en, selvom det er en stor film og en premiere, så kan I vel ikke have en film kørende, for eksempel i halvanden måned, som mange film kører i de store nordiske filmsale? Nej, det kan vi ikke. Primært kører de højst en uge. En mindre film kører måske 2 eller 3 dage. Men der er mange premierefilm, der er krav for udlejerne, at de skal køre 10 dage eller 14 dage. Og der vurderer vi så ud fra, jamen, er det her en film, som kan bære det i Ringe? Og det er der heldigvis. Der er gode film. Ja. Også mange gode danske film. Og det er vel også en af jeres visioner, at I skal være med på beatet? Jamen, det skal vi. Og det bliver vi nødt til, hvis vi skal kunne overleve som biograf også. Så. Og det var også et kæmpe løft, I fik, da I fik biografen renoveret. Det er jo ikke så mange år siden. Hvad skete der? Jamen, som jeg siger, biografen var jo ikke tidssvarende. Med en balkon og ikke så godt film og lydudstyr, jamen, så skulle der ske noget. Så i 2016 genåbnede vi efter en rigtig stor ombygning til de her 5,5-6 millioner kroner, hvor alt, jamen hele salen blev ryddet og så bygget op igen, uden balkon og med rigtig god sidepladser, så alle, uanset hvor i salen man sidder, ser godt. Der er god lyd, der lever op til det hele, altså lærred lyd. Der er ikke noget at sætte fingre på. Vi er med på alle de tekniske ting. Så lyd og lys, det er på fuld højde med de bedste biografer inde i Odense, ja, og Svendborg. Det er det. Ja. Og så har vi jo de tekniske hjælpemuligheder med teleslynge, subreader, altså subreader er, hvor teksterne kan blive læst op, så med sin mobiltelefon og en ørebøf, jamen så kan man få lov til at lytte til teksterne og selv bestemme hastigheden, hvad de skal blive læst op i, hvis man har svært ved at følge med i teksterne. Hvordan er så, hvornår har I åbent? Altså, kører der filmen hver anden dag eller hver eneste dag? Vi har åbent hver dag, og 19.30 alle dage. Hver dag? Alle ugens? Alle ugens dage. Ja. Lige i sommerferien selvfølgelig er der lukket, men ellers så kører vi alle ugens dage, ja. Er det så meget lokale midtfynboer, der kommer, eller også svendborgensere, forborgensere og orientianere? De kommer fra altså, hele Fyn. Primært det midtfynske selvfølgelig, men vi trækker også udefra. Har I nogen forklaring på, hvorfor I også får gæster udefra? En af grundene, som vi har set på et tidspunkt, det er, at vi viser flere danske film med undertekster, som har været efterspurgt. Og det prøver vi at have undertekster på så mange som muligt. Så det kan være en af grundene til, at vi gør det. Men ellers gode parkeringsforhold og en rigtig god stemning. Foreningsbiograf. Jamen, folk kan bare lide at komme der, fordi det er dejligt. Mm-hmm. Ja. Udover de her almindelige film, som kører hver aften kl. 19.30, så har jeg også nogle andre tiltag, som vi skal snakke lidt om. I har noget, der hedder seniorbio. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Minimum gang om måneden, en torsdag eftermiddag, så kører vi seniorbio. Og det er jo henvendt primært til det ældre publikum, som ikke vil være ude om aftenen, og når det er mørkt, når de skal hjem. Men så har vi den samme film, og så kører den om eftermiddagen. Og så serverer vi lige lidt kaffe og kage til. Ja. Så det er et par gange om måneden? En gang om måneden som minimum, og er der film, der kan bære det, vi siger, at det kan godt henvende sig til sådan et publikum, så kører vi 2 gange. Men er det så en af de film, som er oprindelige på aftens program, eller kan seniorklubben der gå ind og sige, at kan vi ikke lige få den der film? Det er primært den, der kører om aftenen. Ja. Skulle ønske komme, så kan vi godt køre en ekstra film ind, men det er primært de film, vi har på repertoireet i forvejen. Ja. Ja. Og så går vi til den anden generation.
børnefilmsklub, det har I vel også? Vi har en børnefilmsklub, ja. Men det er vel en forening i foreningen? Ja, det er det. De kører som helt selvstændigt, selvom det er en del af Ringe Bio. Og det er mange af personerne, det er det samme, der går igen. Det vil det altid være. Men det er en forening i foreningen. Og de kører børneforestillinger lørdag. Kører seks gange, primært seks gange henover vinterhalvåret. Og til en rigtig billig penge, hvor man får alle seks film. Delt ind i aldersgrupper. 4-6-årige, 7-9. Dem vurderer vi lige i øjeblikket, om vi skal ændre lidt på. Ja, det er lidt svært, hvis far og mor kommer med tre børn, der er 5, 7 og 9 år. Ja, men så må de vælge den ene gruppe, eller så må far og mor være der hele lørdag formiddag, og så sætte mænd på skift. Ja. Ja. Så har I også babybio. Ja. Altså, det er jo de helt små, der kommer der. Så. De er meget små. Men det er jo ikke film til babyer. Nej, det er det ikke. Det er mødrene og fædre selvfølgelig også velkomne. Men det er dem, der går hjemme på barsel, som kan komme ind og se film med dæmpet lyd og dæmpet lys, så de har mulighed for at tage baby med ind i biografen, uden at de bliver generet alt for meget. Og jamen, skulle de have lyst til at sove ude i barnevognen, jamen, så sætter de dem bare ned i caféen. Så skal vi nok kalde på dem, når den lille kalder. Hvor tit foregår det så? En gang om måneden satser vi på. Men er det typisk forældre, der er på barsel? Ja. Der kommer så det? Det er deres babyer? Det er det. Men selvom babyerne er meget små, så kan de vel også få lidt ud af det? Altså bare det at nye dufter, og de kan høre lyd og jamen, det er jo noget stimulerende for de små babyer at komme ind. Når man siger, jeg tror ikke, de får øje ud af filmen, men der er jo andre mennesker og andre babyer, og ja, det er jo også ganske udmærket for dem. Ja. Men for at få det her til at køre, så kræver det jo frivillige medarbejdere. Du har været inde på, at I var ca. 90 medarbejdere, ja, i de forskellige arbejdsgrupper. Uden de frivillige, ingen biograf. Nej, altså vi kan ikke, man kan ikke drive Ringe Bio uden frivillige. Og at vi er så mange, er jo et privilegie. Det er jo exceptionelt, at vi er så mange, og vi er ikke svært ved at skaffe frivillige. Lige nu er der jo ventelist på stort set alle grupper, ja, okay, fordi vi kan ikke sige, at vi må lige vente, fordi det kræver også, hvis man skal ned og sælge billetter, jamen, man skal også kunne få en vagt for at kunne få noget rutine i det. Ja. Og hvis der ikke er ledige vagter, jamen, så er det lidt svært at gøre. Men der vil altid være udskiftning, så vi hører jo rigtig gerne, at hvis der er nogen, der gerne vil skrive sig op, så vi har nogen at tage af. Ja. Men det er jo også en rigtig god fritidsinteresse at have? Jamen det er det. Det er en god fritidsinteresse, og det er jo et godt tilbud til Ringe og Omegn, og at vi har biografen. De her frivillige, de oplever også sådan et slags ejerskab til deres biograf i Ringe, og også noget socialt? Jamen det gør de. Altså mange, det er jo vores biograf, kan man sige, når vi er dernede som frivillige. Og så er der det her sociale i det, at man møder mange mennesker, både gæsterne, men også de frivillige internt. Ikke så mange til hverdag, fordi der er 2, 3, 4 stykker på arbejde. Mm-hmm. Og så kan det være lidt svært at finde ud af, hvem er det egentlig, der er frivillige i biografen. Men ja, så må vi jo gøre nogle tiltag, så vi også lige lærer hinanden at kende på en anden måde. Og for eksempel, hvad er det? Det kan være, at hver den første fredag i måneden, der har vi en time, hvor vi har fredagsbar. Men det er, hvor vi snakker om nogle småting, og man kan bare møde op og få en glas vin eller en øl, sodavand, hvor vi får en hyggelig snak, hvor alle frivillige er velkomne. Ja. Der skal jo også være en filmaften, ikke? Jo, det skal der. Par gange om året, forår og efterår, ja, er der arrangement, hvor vi inviterer alle frivillige ind og ser en film, og så er der selvfølgelig, mødes vi lige til lidt julefrokost til en sommerfest, stadig i biografen, under vores vante omgivelser. Kan man holde julefrokost og sommerfester i det biografen? Det kan vi sagtens, som frivillige. Er det så, man bare afspiller den der film julefrokosten? Nej, vi sætter os ned i caféen, og så får vi lidt god mad og får hygget. Ja. Der bliver ikke vist film den aften. Nej. Nej. Er I også sådan aktive i det lokale, når der sker nogle ting i byen? Jamen det er vi. Vi vil rigtig gerne bakke op om byen og har et rigtig godt samarbejde, både med kommunen og med Handelslandsforeningen, når der er nogle ting. Vi kører meget med kommunen, har jo kørt med forskønnelse af kunst i passagerne, hvor at Ringe Bio også har været blandet ind i, hvor vi lige fra nylig har fået nogle fantastiske filmruller op, kunstner Pia Storm, og senere
inden sommerferien, kommer der også nogle silhuetter malet på, og det kommer vi til at høre mere om. Mm-hmm. Foreningsdag? Foreningsdag. Har man også i ringeområdet, så ved jeg, også, er I med der? Ja, det er der. Sidste år blev det holdt samtidig med børneloppemarkedet, hvor vi møder op og har popcornmaskinen med op på torvet, og får fortalt, at Ringe Bio er der, og vi gerne vil støtte op om lokalområdet. Og det er vel også vigtigt at vise ansigt fra Ringe Bios side, når der foregår noget lokalt? Jamen det er det, helt sikkert. Fordi det er jo en aktiv spiller i hele området, og er med til at give et kulturelt tilbud til, ja, til byen, mm-hmm, området. Ja. Så vi skal være med der, hvor vi kan. Hvis vi sådan går tilbage til år 2019, kan du så fortælle os en top 3, de mest tre populære film, der blev vist i Ringe Bio? Topscoren, det var Downton Abbey. Den trak langt flest tilskuere, og så må jeg kigge på papiret. Ja, 655. Og ellers så var det børnefilm i efterårsferien. Og i efterårsferien, der kører vi jo mere end én film. Der kører vi jo i hvert fald tre film om dagen, hvor de to eftermiddag. Og det var Ternet Ninja, og så Mugga og Vejfesten. Det var top tre sidste år. Så der kan I nå at køre mange film i løbet af efterårsferien? Jeg kører rigtig mange film i løbet af efterårsferien. Men det er vel også et arrangement af Handelsstandsforeningen i Ringe, ligesom at lave en samlebillet, så der sker noget i hele byen, ja, hvor Ringe Bio er medvirkende. Ja, altså det Ringe Handelsstandsforeningen har det, der hedder efterårspas, som de sælger til en rigtig billig penge, og hvor man kan få alt lige fra noget frugt i brusen til biograf, svømmehallen, til en ridetur, hvad der nu er på. Der er rigtig mange aktiviteter til. Jeg tror, det er billigere end en biografbillet, så at man så også lige får en biografbillet med oveni. Mm-hmm. Det er godt aktiv, og det støtter rigtig godt op om byen. Ja. Men når vi sådan ser på ordene af de her film, hvad er det, der er populært, der bliver vist i Ringe Bio? Jamen, vi kan jo godt se, at de store danske film, hvis man sådan skruer tiden lidt tilbage, tilbage i 2012, som er helt fantastisk år, jamen, så er det jo sådan noget som Hvidstengruppen, Journal 64, som trækker rigtig mange mennesker ind. Men de store film, James Bond, da den blev vist med verdenspremiere, den trak også mange mennesker. Men ellers de store danske film, og når Fyn er jo rigtig filmfyn, og der bliver optaget rigtig mange gode danske film her. Det er altså medvirkende til, at folk også gerne vil gå i biografen her på Fyn. Mm-hmm. Hvad, når vi sådan tænker på jeres fremtid i Ringe Bio, hvilke tanker gør du der som formand og de øvrige i bestyrelsen og dem, der nu arbejder i de forskellige arbejdsgrupper? Jamen, vi skal jo hele tiden sørge for at være up to date, både med udstyr, men også med de film, der er, og være med på beatet. Hvis der sker nogle tiltag på biografområdet, jamen så skal vi være der. Og derfor så skal vi selvfølgelig følge med i de ting, men også at vi har de tekniske udstyr, og også at vi har muligheden for at udskifte, hvis vores server eller filmfremviser nu bryder sammen, jamen så skal vi også have lidt penge på kistebunden til at kunne skifte ud. Er det en hård økonomi, for sker der nogle tekniske ting, som går i stykker, så er det vel meget dyrt? Ja, det er det. Næste år der har vi da budgetteret med, at vi skal udskifte vores fremviser, og det kan godt være bare en lille del af det. Det er ikke det hele engang, det er så 150.000. Jo, det koster, men det er, at vi er allerede i gang med at budgettere ind, og vi har pengene til det, så skulle den stå af i morgen, så overlever vi. Men I er vel nødt til at gå ind og søge nogle fonde, for I kan vel ikke overleve udelukkende ved billetentræ? Nej, vi søger rigtig mange fonde, fordi det er jo, der er mange ting, der skal laves. Bare sådan en lille ting, som skal vi have kopholder, det har vi ikke i biografen i dag. Men det koster, og det skal vi ud og søge fonde til, så vi bruger fonde rigtig meget, og der er rigtig mange gode fonde at søge. Og jeg har vel forhåbentlig også et godt samarbejde med Faaborg Midtfyn Kommune? Vi har et rigtig godt samarbejde med Faaborg Midtfyn Kommune, som man siger, de stiller bygningen til rådighed vederlagsfrit, og vi har lige fået en ny 10-årig aftale. Det er en god samarbejdspartner, og de vil også biograf i kommunen, det er helt sikkert. Så er det kommunen, der styrer bygningen udvendigt, og så er det jer, der har det indvendige. Ja, det er det. Ja. Er der ellers nogle nye tiltag, når der har været en film, der skal være noget på forhånd, et arrangement før? Du har været inde på det, hvis det er en premiere, men sådan ved en almindelig biografaften, at der skal være et arrangement før bio eller efter en film? Jamen, vi har stille og roligt forsøgt at starte op med at have caféen åben efter filmen, og gøre det en torsdag hver måned.
hvor vi siger, jamen, så er der åben bagefter, man kan gå i caféen og sætte sig ned og diskutere, hvad er det, hvad der skete i filmen, hvad har man oplevet, og jamen, simpelthen for at få en kultur at sige, jamen, vi drøfter filmen efter filmen. Mm-hmm. Men det er jo noget, vi skal have startet op, for vi skal jo lige finde ud af, hvordan gør vi, og hvem skal være frivillig, og ja, det kræver lige en time ekstra om aftenen. For en 10-15 år siden, der synes jeg, at biografer var i krise. Men jeg synes, der kom flere og flere publikummer, og I har vel også fået flere publikummer her inden for de seneste år? Jamen, det har vi. Jeg vil sige, 2012 var et rigtig, rigtig godt år, hvor der var rigtig mange, og det var også vores største år i Ringe Bio. Og ellers har man oplevet nogle nedture, men de seneste år har vi øget fra 18 til 19. Der er vi jo gået fra 10.500 til over 12.500. Mm. En god forbedring, må vi sige, ja. Og det ser ud til at fortsætte. Har I nogen forklaring på, at folk lige pludselig vil gå i Ringe Bio og også andre steder? Ja, der er mange, der har fået øjnene op for, at vi faktisk har en rigtig god biograf med gode faciliteter, og så har der været nogle gode film. Mm. Ja. Men det er jo en moderne biograf, så som formand, og der er fremgang i billetsalg, så må der vel være en optimistisk formand? Jamen, det er det. Jeg er optimistisk for fremtiden. Fordi vi har faciliteterne til det. Den lever op til alle de krav, der er, også fremadrettet. Mm. Og med de mennesker, der er bagved, de frivillige, der er, og det ry, vi har fået i Ringe omegnen, jamen, så er jeg ikke i tvivl om, at Ringe Bio den består mange år endnu. Torbjørn, du skal have tusind tak, fordi du kom ind og talte om Ringe Bio og alt vel med jeres biograf i Ringe fremover. Ja, selv tak. Og hermed er Kulturmagasinet slut for denne gang. Jeg er klar med en ny kulturgæst igen i næste uge. Så jeg vil blot at sige tak for nu, og kan I have det rigtig godt.